mor. Okay, hej alle sammen. Ja, så spiller vi. Måske tænker jeg, hvor er du henne? Jeg tror bare, den her med det her, det er den her type. Og man har også super speed. Og man løber og sådan noget. Som jeg nogle gange leger, som der også er sjovt, synes jeg. Det er der, som gør det. Så kan vi bare løbe over til den næste side. Og hvis I kan se min framerate, lige er det lige. 3, 2, 1. Det er den her dårlige start. Det bliver nærmest en vild. Den er også tagget. En takke på hovedet. Min yndlings er den her. Min FIFA kom med det. Sej. Det er min yndlings. Den er rainbow. Og den der taco på hovedet, den er på os. Jeg kan også bare lide, mit dansen ser ud sådan. Den er ikke sådan alt for stor. Den har ikke sådan et eller andet mærkeligt på sig. Sådan. Det er bare sådan. Det er mange kaniner. Det er sådan rigtig simpelt. En flor, et hoved, som er stillet, og så en lang blok, som der skal være et køleskab. Men hvor er hovedet så? Det er der, hvor man åbner jo. Når man åbner et køleskab, eller ja. Så er det jo så et der håndtag. Hvor er det henne? Se, der er ikke et håndtag. Han løber væk hurtigere, men det er godt på måde ligesom. Måske kan jeg også lave en giveaway med min giraffe celeste. I skal bare kommentere jeres, sådan, hvad I hedder i Roblox. Og så er det, at jeg vælger en af jer. Så adder jeg jer. Og så kan I stjæle min giraffe. Ta sahur. Ta sahur. Din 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 din. Ta sahur. Din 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 din. La rocala, ballerina. Ah, tu. Hvorfor sælge den? Den er dårlig seriøs. Jeg har den kun til min ending. Men nu har du den. Og hvis du har prøvet at have den, så bliver den i din ending. Selvom du sådan stjæler den, og så stjæler du den lige med det samme tilbage.
Nemlig nope. Gangster Futera. Oh, watermelon. It's water. Watery. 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 Okay. Jeg skulle bare lige putte mig i en dyne nemlig. Den her dyne er faktisk dejligt koldt. Det er dejligt. Ta-ta-ta-sa-ho. Dun, dun, dun. Ta-ta-sa-ho. Dun, dun. Der kommer nemlig en ny update. Hvor lang tid tager det lige? 3 minutter? Damn. Bum, bum, Sigma, Sigma boy, Sigma boy, Sigma. Den hedder seriøst Sigma boy. Sigma, Sigma boy, Sigma boy, Sigma boy. Sigma, Sigma boy, Sigma boy. Er det sådan? Sigma, Sigma boy, Sigma boy, boy, Sigma. Boy, Sigma, Sigma boy, Sigma, Sigma boy. Er det Sigma, Sigma boy, Sigma boy, Sigma, Sigma boy, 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 Sigma, Sigma, Sigma boy. It's a boy. Sigma, Sigma boy, Sigma boy, Sigma, Sigma boy, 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 Sigma, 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 Sigma boy. Er det sådan? Jeg hørte det sådan, det er virkelig musik. Sigma, Sigma boy. I'm the king. Ta-da! Drift. De spøgelser. Ham her, han græder. Fordi han er blevet et spøgelse. Derfor han græder. Ham her, han græder ret meget. Ham her, han er sådan ret glad. For der er faktisk nogen, der har købt ham. Fordi der er ikke rigtig nogen, der køber ham. Han er bare sådan. Jeg er endelig blevet købt. Det er længe siden, jeg er blevet købt. Heller ikke så lang tid siden. Ham er bare så. Yes, jeg er endelig blevet købt. Hvor er jeg henne? Du er i en maskine. What? Jeg tror, jeg er blevet købt. Og blevet brugt. Nej, jeg har brug for en epic. Hallo. Jeg kommer ikke til noget godt. Bra, kom lige der noget godt. Den ring. Jeg lukker mine øjne.
Er den klar? What the? Pipi avocado. Gud, hvad er det her? What the freaky? What the freaky? Hvad er det der? What the freaky er det der? Hvad er det? Det var nok fordi jeg ikke gav gode ting. Nu giver jeg kun epics. Hvis der kommer nogen herude. Hvis jeg giver epics, eller i hvert fald bedre end epics, så tror jeg at jeg kan få ret mange monies. Bruh. Det der den gør for at man bliver bestemt, den kan sådan tage en. Det er bare en slap. Murmur Patapim. Okay, 12 bil. Det er ret meget bedre. Kung Fu Pandi. Pandacini Bananini. Er det ikke 4? 1, 2, nej, kun 2. Det er det 3, jeg mangler kun 1. Og det bliver nu. Let's go. Glorbo Fruttodrillo. Jeg havde ret. Jeg er Sigma. Right? You're going in here. Ja. Get in there. Og måske tænker I nu, hvorfor tog du den der ballerina cappuccino? Jeg ved det ikke. Der er nemlig gået en eller anden ballerina cappuccino lige forbi. Hvad? 30 minutter? Hvad? Hvad? Farvel alle sammen. Jeg tænker, vi slutter videoen her. Det betyder rigtig meget, hvis I subber til mig. Håber I dør. Bra.